Senere i aften, om en time, så er Holger Juhl Hansen gæst hos Benedikte Strøm i Silhouette. Her tager vi først med Lars Bum og National Geographic til Everglades-sumpene i Florida, for at kigge nærmere på to forhistoriske fætre med en kraftig hud og meget store tænder. De dyr, jeg nu skal fortælle om, har eksisteret næsten lige så længe som sølvfisken og husstøvmiden. Og ligesom dem har de bevaret deres oprindelige udseende. Men det er nogle dyr, jeg meget nødig vil have ind under min seng. Det drejer sig om krokodillen og alligatoren. Og de er hovedaktører i den film, der kommer nu. Filmen foregår i et enestående naturreservat i Florida, USA. Og det er et fantastisk vådområde. Jeg har selv været der. Det er cirka 80 kvadratkilometer stort, omtrent på størrelse med Lolland. Og grunden til, at det overhovedet kunne blive dannet, er, at Florida ligesom har en svag hældning fra nord mod syd. Og det vil sige, at vandet langsomt bevæger sig sydover, ganske langsomt. Og det har altså givet mulighed for et fantastisk dyre- og planteliv. I en vandverden, hvor jord og hav synes at smelte sammen, lever to skabninger, hvis rødder krydser dinosaurernes. Den enes yndefulde parringsritual begynder med en glitrende dans. Men alligatoren hersker ikke alene i Floridas Everglades-sumpe. Få kilometer derfra lever en gammel slægtning, krokodillen. Det er forhistoriske skabninger med en fælles skæbne. For de fleste af dem vil livet være barsk og kort. Det her er historien om to dyr med en glorværdig fortid og en usikker fremtid. Everglades er et sumpområde, der strækker sig tværs over Floridas sydspids. I dette flydende landskab er livet en prøvelse, også for et stort krybdyr. På en ø i Florida-bugten har en hunkrokodille bygget en rede af jord og skaller. Inde i reden er en ny generation ved at udvikle sig. Fra lægning til udklækning går der knap 3 måneder. Endnu flyder fostrene i stilhed i deres skaller. Men inden så længe vil de møde verden, på godt og ondt. De heldigste vil kunne slutte sig til kun 500 artsfæller. Floridas sidste krokodiller. Med deres spinkle stemmer kalder ungerne moren til for at grave dem fri af reden. Men det insisterende kor opfanges af de forkerte ører. Moren er uden for hørevidde. I stedet påtager de sultne vaskebjørne sig gravearbejdet. For ungerne
er det et barsk møde med verden. Og for mange bliver det goddag og farvel. De første par timer er kritiske for ungerne. De har hårde odds imod sig. Men hvis de overlever, vil de små bitte krokodiller en skønne dag blive Everglades største rovdyr. En af ungerne forsvarer sig tappert. Det er en lovende start på tilværelsen. Et tegn på, at den måske er en overlever. Efter at have raseret reden, trækker vaskebjørnene sig tilbage for at slå mave. Nyudklækkede krokodilleunger står over for en verden fuld af farer og de særeste fjender. De overlevende sætter, som alle krokodilleunger, straks kurs mod vandet. For en af dem er det noget af et forhindringsløb. Men det lykkes den at nå frem. På den slagmark, der før var en rede, har den første odseleder allerede opsnuset et af vaskebjørnenes ofre. Landkrabben trækker sig tilbage til sin hule for i ro og mag at fortære sit måltid. Krokodillerne klarer sig glimrende på land, men er skabt til livet i vandet. De er fødte svømmere og glider gennem vandet næsten uden en krusning på overfladen. Men heller ikke til vands kan ungerne vide sig sikre. Hejrer er på jagt, og intet undgår deres skarpe blik. En af ungerne får skjult sig. En anden, mindre forsigtig, gør ikke. Ungens spættede skind yder god camouflage mellem mangroverødderne, men dens bevægelser tiltrækker nye farer nedefra. Den reagerer hurtigt og undslipper. En anden begår en fatal fejl. Den første dag har kostet næsten halvdelen af kuldet livet. Men en af ungerne når i sikkerhed i et lidt mindre farefyldt farvand. I en bunke grene genforenes den med en af sine søskende. Der holder de 25 cm lange unger lav profil en uges tid, mens de tærer på den tilbageværende blomme i deres maver. Ikke langt fra de små krokodillers saltvandshjemsted møder et andet urgammelt krybdyr en tilsvarende farefuld verden. Lidt inde i landet, bag mangrovestranden, breder Everglades sumpsletter sig. Det her er alligatorland. Et ferskvandsområde med enkelte smaragdgrønne vandhuller. Hvert af dem rummer en skjult verden. Hullerne er alligatorernes hjem. De graver dem, forsvarer dem
og videregiver dem til nye generationer. Denne fugtige sommerdag lytter en opmærksom mor efter livstegn fra sine unger. Rovdyr som stinkdyret er på udkig efter nyudklækkede alligatorer på denne årstid. Stinkdyrets timing er perfekt. Den har lokaliseret ungerne, men deres mor er lige i nærheden, og alligatorer er hurtigere, end de ser ud til. Den 100 kilo tunge mor lagde sine æg for over 2 måneder siden. Siden da har hun næsten dagligt kigget til reden. Hun udgraver reden og gør så noget enestående for et krybdyr. Hun samler omhyggeligt ungerne op, en efter en, og bærer dem afsted i sit frygtindgydende gab. Derefter anbringer hun dem forsigtigt i vandkanten. I modsætning til krokodillen vil alligatormoren beskytte sine unger det første år af deres liv. Hun vender tilbage til reden igen og igen, indtil alle er samlet op. Den første dag i deres liv klumper de nyudklækkede alligatorer sig sammen. Til forskel fra krokodilleungerne forbliver de samlet de første par måneder af deres liv, og i umiddelbar nærhed af deres mor. En unge begynder at udforske sit nye hjem. Som for den slægtning få kilometer borte, er dens kamp for at overleve netop begyndt. Den store blåhejre er en skarpøjet jæger. Selv en alligatorunges effektive camouflage slår ikke til. Ungen kalder på sin mor. Heldigvis var mor lige i nærheden. Men nu lader en anden af hendes unger nysgerrigheden løbe af med sig. Uden at ende til faren, træner den i at flyde. Selvom ungen ville udgøre et glimrende måltid, er den heldig. Snapskildpadden er åbenbart ikke sulten. Men ungens nysgerrighed fører den ud på dybt vand.
langt fra sin mor og et let bytte. Den kæmper bravt for at undslippe ørredaborren. Men slaget er tabt. Det er regntid i Everglades. Der er rigeligt med føde og med vand. De små alligatorer søger ly for styrtregnen fra deres første tordenby. Nogle kilometer derfra slukker en af krokodilleungerne tørsten. Det saltvand, den lever i, er udrikkeligt. Den må have ferskvand for at overleve. Den drikker det regnvand, der flyder på bugtens overflade. Så melder et andet instinkt sig. Trangen til at svømme ind til fastlandet, til et mindre salt sted. Det er en tur på knap 1 kilometer, som alle krokodiller, der udklækkes på disse øer og overlever, må ud på. Og for ungerne er timing altafgørende. En af dem svømmer hen over en stige med tarponer. Og endnu en krokodille må lade livet. I måneskinnet gør en anden unge sig klar til den farefulde færd. Men først efter at have fået en bid mad. Sandet myldrer med tanglopper. Det er ikke en udpræget krævende jagt. Ungen åbner bare gabet og venter på, at tanglopperne selv hopper indenbords. Det gamle råd om ikke at svømme på fuld mave gælder ikke krokodiller. Eller også ved de det bare ikke. Mørket yder en vis beskyttelse. Men det lave vand her afpatruljeres tit af atlantiske nøshajer. Heldigvis må ungen op efter luft og kommer uden for deres synsfelt. Den lille krokodille skal helst nå i land, inden det bliver lyst, og et nyt hold rovdyr gør deres entré. Ved daggry når den endelig fastlandet og kan puste ud. Velvidende, at den har klaret endnu en etape i kampen for at overleve. Nord for mangrovesumpen vågner et alligatorhul til live. Hullet huser en vrimmel af små og store dyr.
Det første år af alligatorernes liv æder de næsten konstant. På 12 måneder fordobler de deres størrelse. Deres slægtninge har også en sund appetit. Men her står der andre ting på menuen. Krokodillernes salte mangrovesump ligger ikke langt fra alligatorernes ferskvandshuller. Men der er en verden til forskel. De små krokodiller har slået sig ned i mangroverøddernes beskyttende labyrint. Det er også det perfekte sted at finde føde. Fra vandoverfladen kan de sondere territoriet. Mangrovesumpen er yngleplads for rejer og fisk, som lever af rådnende blade og bakterier. Den lille sejlfinde Molly slutter sig til festmåltidet. Også større fisk trives her. På Mollyer. Også søanemonerne med deres lammende tentakler forsyner sig. En af krokodilleungerne afsøger det lave vand efter mad. I sidste ende er det dens gamle bagholdsteknik, der giver resultater. Som en lille statue ligger den ubevægelig og venter på en intetanende Molly. Det tager ungerne tid at mestre jagtteknikkerne. Men denne her har overlevet den farligste periode af sit liv. Nu har den tiden for sig. Månederne er gået ved alligatorhullet. For de små alligatorer er alt, hvad der bevæger sig, nu potentielt bytte. Og de træner dagligt i at opøve deres jagtfærdigheder. Selvom denne snegl ser spiselig ud, er den lille alligators kæber endnu ikke stærke nok til at knuse dens hus. Nok kan ungens snurteknik virke pudsig, men man skal ikke lade sig narre. Metoden er uhyggelig effektiv, når en stor alligator skal flå sit bytte i små stykker. En kålorm på vandring er et perfekt bytte for en lille alligator. Men selvom der er føde nok, kan den ikke påregne at få den for sig selv. Ungernes krumspring er en forsmag på mere alvorlige dyster, når slagsbrødrene vejer 150 kilo. Men foreløbig har ungerne stadig meget at lære. Dykning for eksempel. Ungens fint mærkende snude fører den til en krebs. Den bærer sit bytte i land. Og efter lige at have mistet et bytte, prøver den nu diskret at skjule sig for at få madro. Om sommeren er alligatorhullet hjemsted for et væld af kæmpe græshopper. De har vinger, men kan ikke flyve, så de er et let bytte.
Men det bliver en bitter erfaring for de unge alligatorer. For bitre er præcis, hvad græshopperne er. Så bitre, at de simpelthen er uspiselige. Der er nu rigeligt med anden føde, og de unge alligatorer har efterhånden lært at klare sig selv. Men det hidtil så trygge alligatorhul byder start på uventede farer. Ikke langt derfra, i mangrovesumpen, har en af de unge krokodiller vokset sig halvstor. Som 3-årig har den ikke længere nogen naturlige fjender. Med sin solide pansring og kraftige kæber æder den næsten, hvad der passer den. De, der engang troede dens overlevelse, er nu blevet dens bytte. Den får trængt en blåkrabbe op i en krog på lavt vand. Og i et par kraftfulde hapser har den sikret sig et måltid. Krokodillen kender sit domæne ud og ind. Den ved, hvor føden er, og hvordan man bedst fanger den. Den kan nu holde sig under vand i næsten en time. Men fangstteknikken minder stadig om barndommens. Den åbner gabet, fisken svømmer ind, og fælden klapper. Efter dagens fangster behøver den ikke at æde i mindst 2 uger. Den unge krokodille trives i sin mangrovesump. I det mindste indtil videre. Tørtiden er kommet til Everglades. Græsfloden er ved at tørre ind. Den lavvandede sump er blevet en vissen slette. Mange dyr samles nu omkring alligatorhullet. Vandet er iltfattigt, og fiskene har svært ved at ånde. Men den ene død er den andens brød. Alligatoren er efterhånden blevet en dygtig jæger, men i tørtiden behøver den ikke at anstrenge sig noget videre. Vandhullet her, som er større end de fleste, tørrer ikke ud. Og det privilegium vil mindre heldige naboer også have del i. For hver nyankommen bliver pladsen mere trang, og stemningen mere anspændt. De unge alligatorer må konstant være på vagt. Under de her omstændigheder kan man ikke engang stole på sin egen mor. De holder sig klogeligt i baggrunden. Vandhullet er fuldt af vrantende voksne. Når som helst kan en af dem gå over gevind.
Den unge vågede sig for tæt på. Kannibalisme er ikke noget ualmindeligt fænomen i disse trange tider. En af den søskende skal ikke nyde mere. Den vælger at forføje sig. Den begiver sig ud over den endeløse græsslette. Det er ikke ualmindeligt, at alligatorer begiver sig på vandring. Men for mange bliver deres første rejse også deres sidste. De går til under den brændende sol. En sulten gul rottesno afsøger græsset efter føde. Den unge alligator har aldrig set noget lignende. Det har rottesnogen muligvis heller ikke. Og ingen af parterne tager nogen chancer. Alligatorer kan godt tage slanger, men den her er ikke på udkig efter et måltid. Den er på jagt efter en ny tilværelse. Stier, skabt af generationer af alligatorer, gennemskærer dette afsvedende område på kryds og tværs. Kun få kilometer derfra er der et sted, hvor vandet ikke sådan forsvinder. Det er der, hvor havet møder land. Her er den unge krokodille fra før søgt hen på jagt efter føde. Da krokodillen undersøger sit nye domæne, øjner den en usædvanlig fremmed. En desperat alligator har våget sig helt ud i yderkanten af dens udbredelsesområde. Fuldvoksne alligatorer som den her kan godt klare de salte omgivelser et kort stykke tid. Men at de urgamle slægtninge mødes, er en højst usædvanlig begivenhed. Krokodillen er på vagt, men også nysgerrig. Så ens og alligevel så forskellige tager slægtningene hinanden i øjesyn. Med sit sortmelerede skind og sin afrundede snude er alligatoren let at skelne fra den amerikanske spidskrokodille. De mægtige krybdyr nøjes med at markere. Et egentligt slagsmål vil ikke gavne nogen af parterne. Og så skilles de for aldrig at mødes igen. Krokodillen fortsætter sin udforskning, mens alligatoren søger hen til et træ i nærheden. Andre sultne alligatorer har samlet sig under grenene. Hvor der er unger, er der næsten med garanti føde. Alligatorerne virker ophidset. Maden er lige uden for rækkevidde. Og de bliver ikke skuffede. Som et led i den evige kamp for overlevelse, iværksætter de to stærkeste unger i reden et brutalt angreb på den mindste. Uden den vil der være mere mad til dem. Ubenhørligt hakker de den, indtil den bukker under. Ikke langt derfra afpatruljerer krokodillen mangrovekysten på jagt efter føde.
lige over dens hoved piler en sort rotte hen over mangroverødderne. Rotten, som blev indført af europæiske søfolk for flere hundrede år siden, trives fint her. Og krokodiller har for længst lært, at rotter udgør et godt måltid. Pludselig vibrerer vandet af en ukendt dump brølen. Krokodillens første møde med mennesket sender den i panik. Den flygter ud på åbent vand. Det her er fremmed territorium. Desorienteret driver den rundt i den mægtige Florida-bugt. Et sælsomt væsen glider forbi under den. Den næsten 1 ton tunge lamantin udgør ikke nogen fare. Tværtimod er den, ligesom krokodillen, en truet art. De sindige planteædere græsser lige under vandoverfladen og er udsat for speedbådenes skruer, der kan volde store skader. Og krokodillen er drevet ind i det samme farlige farvand. Den søger et sted at hvile. Men hvad der engang var et paradis for krokodiller, er nu blevet en tumleplads for mennesker. Og det er en art, de sky og forsigtige krokodiller helst undgår. Krokodillen er havnet i en heksekedel. Florida-bugtens engang så fredelige vande er blevet enhver krokodilles mareridt. Næsten halvdelen af krokodillernes naturlige levesteder er blevet kultiveret, udstykket og bebygget. Deres mangroveparadis er blevet et eftertragtet boligområde. Den lille alligator har det heller ikke let. I sin søgen efter et nyt hjem har den vandret rundt i næsten 2 uger. Og nu begiver også den sig uforvarende ind i menneskenes verden. Umiddelbart ikke det værste sted for en dehydreret og udmattet alligator. I modsætning til sin sky slægtning er den ikke så kredsen med sit opholdssted. Stedet her virker udmærket. Måske næsten ideelt. Det er første gang, den er badet i dagevis, og det kølige vand er en fornøjelse. Hvis der så også bare var noget mad. Man har ingen fisk, ingen krabber. Intet liv. Alligatoren har ikke et i 2 uger. Sulten knaver. Så på trods af de udmærkede faciliteter, må den søge videre. Lidt senere støder den på et vandløb.
Efterhånden som strømmen tager til, er der ingen vej tilbage. Men alligatoren er heldig. Den er blevet skyllet ud i en dam. Der er velkendte omgivelser og velkendte fødeemner. Vandet er fersk, og modsat bassinet fra før, er her plads nok. Kunne det vise sig at være et permanent hjem? En skildpadde viser respekt for den unge alligator. Og skynder sig så uden for dens rækkevidde. De nye omgivelser virker umiddelbart perfekte, bortset fra et enkelt men. Har også fuldvoksne alligatorer. Den unge alligator stivner i et forsøg på at gøre sig usynlig. Men det 1.500 kilo tunge dyr glider forbi uden at ende til den nyankomne. Alt tyder på, at den unge alligator har fundet sig et hjem. Omsider er dens rejse slut. I Florida-bugten fortsætter krokodillens trængsler. Efter at have drevet rundt i ugevis, har den endnu ikke fundet sig et fristed uden forstyrrende mennesker. Da aftenen falder på, leder den efter et sted at hvile. Omsider har den fundet et sted, der ikke er overrendt af mennesker. Et atomkraftværk. I en af kølevandskanalernes brakvand finder den ly for natten. Da mørket sænker sig, virker dens tilflugtssted mere og mere besynderligt. En gang blev krokodiller jaget, til de var på randen af udryddelse for deres skind. De har god grund til at være på vagt over for mennesker. Men Joe Wasilewski er en anden slags jæger. Turkey Point atomkraftværket er forbudt område for alle andre end videnskabsfolk og krokodiller. Is it marked? Flip it over on its back. Biologen samler oplysninger om den truede Florida-krokodille. Sure looks nice. Okay. Snout vent. 80. Jo mere man ved, des bedre kan man beskytte de store krybdyr mod udryddelse. Beautiful looking animal. Now all we have to do is mark it. Wasilewski mærker krokodillen ved at snitte spidsen af en af dens hornplader. Hvis han skulle møde den igen, er den nu registreret. It hurt just a little bit. Okay, now she's ready to go. She's got a number for the rest of her life. She's in the books now. And she found a new home. I wonder if it'll stay. There you go. Krokodillen flygter skyndsomst efter at få sit dårlige indtryk af mennesker bekræftet. I det gryende dagslys ligger dens sære nye omgivelser stille hen. Krokodillen er uforvarende stødt på et af de sidste fristeder for dens art. Tiltrukket af sært velkendte lyde, begiver den sig hen til en nærliggende kanal. For
forsigtigt søger den nærmere. Kanalens hersker, en over 4 meter lang han, spiller med musklerne. Krokodillerne tager mål af hinanden og viser tænder. Men det er kun markeringer. I denne del af kanalen trives kolonien i fredelig sameksistens. Turkey Point-værkets kølevandssystem huser nu en tredjedel af Floridas tilbageværende krokodiller. Ironien er til at få øje på, men kombinationen fungerer. Som 3-årig har krokodillen overlevet naturens egen spidsråd. De farer, der nu lurer, er menneskeskabte. For når mennesket skaber plads til sig selv, er det oftest på andres bekostning. Der bor næsten 5 millioner mennesker i det sydlige Florida. Hundreder kommer dagligt til. Så spørgsmålet er, hvor længe der endnu er plads til Everglades oprindelige beboere. Civilisationen har ædt sig ind på disse mægtige krybdyrs levesteder, og deres egentlige rivaler i kampen for at overleve er de nyeste og mest succesrige pattedyr, menneskene. Men i en cyklus, der går tilbage til dinosaurernes tid, fortsætter de troligt kampen for at overleve. Og endnu holder de to forhistoriske slægtninge, krokodillen og alligatoren, stand. Det er gennem vand, der har flere 100 gange større modstandskraft end luft.